starter her foran det, som bliver den kommende hoveddør her, hvor der bliver to fine døre til, til indgang. Men lige nu her i dag, der tager vi sidedøren herover. Så kom med indenfor. Det er en arbejdsplads. Det skal tid nu. Her er vi en forgang. Her er døren ud til køkkenet. Og heroppe kommer du til at gå en trappe op til den balkon, som er ovenpå. Går vi frem her og går til venstre, så kommer vi ud i det, som skal blive vores køkken. Herude bliver der sat en hel masse fine apparater og ovne og opvaskemaskiner og køleskabe og frysere op. Lidt tomt lige nu, men bare roligt. Går vi igennem her, så kommer vi ud i foyeren. Her har vi så hovedindgangen og hoveddørene. Den her vej ud har vi lige frem et teknikrum, og vi har to toiletter. Og over her har vi så det, der skal blive til et handicaptoilet. Døren her vil føre fra foyeren og lige ud til vores store sydvendte, sydvestvendte terrasse udenfor. Nu går vi en tur ind i salen. Hvor jeg kan se, at en masse håndværkere er i gang med at renovere murværket, så det forhåbentlig kommer til at stå smukt igen. Her har vi endnu en dør, som fører ud til vores kommende store udendørs terrasse. Og hernede i bunden vil blive et sceneområde. Og så skal man jo i øvrigt forestille sig, at hele det her store, flotte rum vil blive belagt med massivt egetræsgulv i løbet af ikke så lang tid. Så er det sådan, at man også kan gå ned i kælderen. Her er en midlertidig kældertrappe, men her vil faktisk blive monteret en elektrisk lift, som kan køre 250 kg ad gangen op og ned ad trappen. Vi kan lige gå ned og tage et kig. Det er bare jo. Du har nok siddet. Ja, det kan vi nok lige. Hernede i kælderen vil der blive isat en meget indbrudssikker ståldør her, som fører ud til, og hvor vi selv skal lave en trappe op til terrænet udenfor. Det er planen, at vi skal opsætte nogle skillerum, sådan at der bliver to eller tre forskellige depotrum herinde, og vi får ovenikøbet et lille bitte depotrum herude under trappen. Ja, det er så langt som projektet er kommet lige nu. Vi glæder os meget til at kunne byde hele Åby Høj velkommen hernede, og vi tror